Er der ikke lige lidt flere Real Madrid-fans derude? Ikke mig. Hvornår skulle man holde med Real Madrid, når man kan holde med Silkeborg? Ja, det er Ja. selvfølgelig rigtigt, men jeg tror, det er smag behag. Ej, nu er der fem på Barcelona. Der er mange, der skriver, at Real Madrid er kongeklubben, men I skal huske ind og stemme. Med få sekunder tilbage, så tror jeg godt, vi kan sige, at det bliver Barcelona, vi spiller med. Skal vi sige verdensklasse eller hvad? Ah, altså jeg kan en gang imellem godt spille legendarisk. Skal vi sige det? Skal vi tage Det legendarisk? Vi gør bliver vi. fuldstændig smadret, mand. Så tager vi verdensklasse. Vi prøver verdensklasse. 5 minutter, det er fint. Der er lå det seneste. Du husker at trykke shareplay og sådan. Jamen, det gør vi lige bagefter. Vi skal hedde et eller andet sjovt. Jok. Stiff. Jok stiff. Jok Jok stiff. Stiff. Det lyder også fedt nok. Så til efternavn, der skal det være G. I F E N. Fordi det er lige det sidste. Giffen. Jok stiff. Giffen. Hvor skal vi være fra? Så skal vi være fra Danmark. Så må du styre lidt. Det må du sgu gerne få lov til. I stedet for at gå hen, så kan du bare trykke på trekant, så går den ind på indbakken. Gør den? Det har aldrig. Det viser jeg slet ikke. Det prøver jeg lige. 2 sekunder. E-mail indbakken. Hvor fedt. Det har jeg aldrig brugt. Aldrig. Messi over på højre wing, og Neymar på venstre wing, og Suarez front, så tror jeg, vi har angrebet klar. Ja, det tror jeg også. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes bare, at Stegen, han er bedre end Bravo. Så tager vi ham. Synes du ikke det? Jeg synes, prøv, altså... Bravo, han er jo halv gammel, mand. Og så er der Stegen han. På... Stegen, han har kun været 22 eller sådan noget. 23. Han er eddermame ikke gammel. Han har været med på deres U21 landshold i Tyskland, jo. Jeg har faktisk i min egen karriere, der har jeg købt Gerard her. Jeg køber bare altid alle de der talenter. De der unge spillere. 31 og 24. Ej, Mbappé, han kan blive vanvittig. Ja. Og nu så kan vi lige prøve at se, hvor gammel Ter Stegen er. 23, ja, han er altså ikke gammel. Og så er der Bravo. 32. Skal vi have købt nogle spillere? Eller hvad? Om vi skal købe nogen? Ja, eller bytte nogen, eller noget. Ja, nu kan vi finde ud af, om vi er i trans. Far vinduet. Det er jo, vores karriere. Ja, det er lige, hvem skal vi købe, hvem skal vi købe. Vi har vel sådan uendelig med penge af 160 millioner euro. Vi kan jo købe lige, hvem vi vil. Næsten. Ja. Jeg havde på et tidspunkt, hvor jeg er træner for Monaco, der havde fandt jeg en spiller i, hvad var det, West Ham. De havde en eller anden dansk, sådan en Ibsen Rømer. Ikke André, men det skulle åbenbart være hans bror. Yngre bror, som slet ikke findes. Nå. Og han var en total... Han var 22, da jeg købte ham. Han havde en total på 91. Ved du, hvad de skulle have for ham? Shit. Nej. 200 millioner! Nice. Må jeg lige prøve noget? Ja, du tager bare lige over. Det er for fedt, den her. Ham her. Ham køber jeg altid. Cornelius. Nej. Fra Olympique Lyon. Skal vi ikke køre? Ja, prøv bare. Lad bare forhøre først. Ja. Det tager kun én dag. Det tager kun én dag at handle i fakta. Vi kan ikke købe ham. Han er for... Det er ikke langt. Tilslutte sig. Prøv at trykke se transfertilbud. Så prøv at smide... Hvad plejer du at købe? Hvad plejer du at koste? Jamen, det er det, jeg ikke kan huske. Skal vi ikke bare prøve at sige 1,5? Jo, prøv at sige 1,5. Fordi nogle gange enten accepterer de det. Det er sådan rimelig lavt. Og ellers så siger de, at de bliver mindst have 5 millioner for dem, så siger vi bare 3,5 eller et eller andet. Skal vi ikke også lave noget træning? Jeg bruger det rigtig meget, jeg gør, hvis jeg køber unges talenter. Så har vi i hvert fald den i gang. Yes. Vi har fået et transfertilbud på Luis Suarez og Jordi Alba. Jeg tænker... Vi siger vel afslå, afvise alle bud, blokere fremtidige bud, ikke? Ja, selvfølgelig gør vi det. Men alligevel 89 millioner. Dang girl. Så hvem er ham her? Ham giver vi... Han er 26. Er der en forsvarsspiller, vi kunne bruge der i stedet for? Nej, men ja, det er bare, at vi skulle købe en anden en. Det er Wolfsburg her. Jeg tænker faktisk på sådan en som Iniesta. Han havde en tog på 84, han ikke? Jamen, han er jo 100 år gammel. Ja, men jeg tænker på, om vi skulle købe sådan en som Christian Eriksen. Han har en tog på 86 eller sådan noget. Og han er jo 25. Åh ja. Og vi kan jo stadigvæk gøre for mange penge for Iniesta. Og vi kan jo stadigvæk få rimelig mange penge for Iniesta, ja. Vi gør det.
Skal I ikke det? Jo, så er det Jordi Alba. Han er altså kun 26, ham kan vi godt bruge nu. Så han er 23, og han er 83, ja. Men det er jo vanvittigt. Har du set nogle af de der nye kort, der er blevet lavet? Der er en total på 86. Vi kunne også godt, hvis det er, vi kan sælge... Iniesta, ja. Så kunne det også godt være, at vi kunne byde på Pogba. Hvad skal vi smide for ham? 39 bare det mindste. Men der er nogle gange, når det er, man byder det, der står, at man nogle gange kan gå lidt ned til måske... Skal du prøve at sige 3,5? 35, ja. Ja. 35. Og så sætter vi Iniesta på transferlisten. Ja, nemlig. Skal vi sælge Bravo også? Ham kan vi også sælge. Jamen, hvor mange målmænd har vi? Vi har jo så Tastegen. Tror ikke, de har andre. Jamen, vi skulle nærmest have en backup. Skal vi købe... Jamen, prøv lige at gå længere ned. Prøv at se, om der ikke er en eller anden dårlig målmand. Fordi bare en eller anden målmand, det er jo fint nok. Der er massivt. Han er 76, du ser det jo. Og han er 26, mand. Ja, han er 43. Ej, hans værdi er næsten det samme som hans alder. Cool. Der er også Pierre-Emerick Aubameyang. Nå ja. Der mangler jo ikke. Messi, Neymar, farvel. Se, nu er det ærgerligt, at de ikke har Pedro. Kan vi sætte Sandro ind? Gør det. Ej, så prøver vi at bruge nogle af vores ungdomsspillere. Hvem var det, du satte ind der? Det var Douglas. Nå, ja, okay. Coutinho. Ja, det ser ikke dårligt. Hey, god idé. Det er dejligt at se, der er også nogle fodboldfans derude. Det vi kan sådan set godt... Nå ja, skal vi gøre det? Det tror jeg ikke. Ja, vi prøver. Hey, hvorfor du sat din på alternativ? For det har jeg altid spillet med. Jeg har altid spillet klassisk. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det der med at skyde på cirkel. Jeg skyder på firkant, det har jeg altid gjort. Skal vi bare tage hjemme? Ja. Sweet. Det ligner Argentinas landsholdstrøje. Nå ja, det gør det, ja. Er vi klar? Yes. Spilkamp. Så nu har vi bare nogle rigtig langsomme spillere ude på kanterne. Ej, altså spil med banen her, det har du også lavet om. Nå ja. Jeg har det hele, ligesom jeg selv kan lide det. Ja. Joachim, jeg tror på os to. Joachim, jeg tror på dig og mig. Ej, hvad fanden var det for noget? Skal også lige vende os til det, når vi er to. Ej, det skulle det var offside. Er der ikke offside der? Det var der ikke. Shit. Godt det der, Joachim. Ej, den kunne lige have været imellem der. Run. Ej, hvorfor skyder den? Ja. Nej, han skal ikke skyde, Hey, der er frispark. Ej, jeg har lige set, at jeg er rimelig god på frispark. Dang it. Væk med den. Jørgensbark. Ej, mand. Det er tæt på. Nej. Hvor sparker han bare ud? Ej, mand. Tiden den går eddermame hurtigt. Der er ikke frispark. Nej. Det er løgn. Nej, der får de lige spillet igennem. Nej, skal jeg Iniesta ud i hvert fald? Den gamle krop. Ja. Rafinha, Munir, hvor kan han ellers spille? Han kan spille i begge sider. Nej. Det er altså ikke forskel på målmand og spiller. Den var ikke hård nok. Så er så tror jeg, at jeg taber den her. Og det er okay.
Skal vi i gang? Ja, vi har aldrig spillet sammen før, skal vi så lige sige. Nej. Skal vi i gang? Og spiller vi også på verden, altså. Det er... Det er okay, det var kun 1-0. Ja. Og det var vist også, der havde det mest af spillet sådan ellers, synes jeg. Tilbud afsluttet. Ja, det er for lavt. Hvad så med... Bare 3? Ja. Prøv at se, han skal kun have 15. Eller det er det, han får nu. Så er det jo Busquets, ham gider vi heller ikke lige af med. Nej, han er også kun 26, mand. Jeg synes, han altid har spillet for Barcelona næsten. Ja, man havde sådan lidt ligesom en ligesom Messi og Piqué dengang. Ja. Ja, så også Iniesta, som har spillet siden de var helt unge. Skal vi spille? Yes.